spisemaling. Vi har jo 4 børn, som vi er samtidig lidt slemme ved. Så nu synes de også, at det skal gå lidt ud af os, og vi skal have det lidt hårdt. Så derfor synes de så, at vi skal spise en chili. Og jeg har en pæn lille en her, som mor skal spise, siger hun. Og en lidt større en, som jeg skal prøve at overleve. Og vi skal ikke have det grønne, siger de kloge. Så det fjerner vi. Og så er det spændende, om kniven vil ligge der, eller om vi, som alle de professionelle videoer, også begynder med at ligge og flyde rundt med den. Og vi kan allerede lugte den. Dufter det godt? Ja. Ja. Kan du have det godt? Og skål. Skål. Den smagte meget godt. Ja. Skal vi stoppe her? Ja. Ja. Kasper, du skal nok stå der, så skal have mig midt ind i hovedet. Det er mælk godt. Okay. Men den varmer sådan set ret godt. Sådan, ja, meget. Ja, det er første køkkenrulle. Du får en hel rulle der. Ja, og der er nu gået 2 minutter og 10 sekunder. Og det var længe, inden vi gør det her igen, hva'? Det sveder faktisk ikke så meget, som jeg regnede. Men det sveder. Ja. Prøv på at holde det godt, hva'? Ej, sæt. Christian, du går jo og åbner og siger, at vi er optaget. Det var bare nogen fra Røde Kors, Det bliver lige Okay. ja. som har penge ind til de fattige. Er det så nogen med til os?
Ja, nogle kødmulle. Men jeg tror nok, de skulle samle hende ind. Hvor? Nå. Det er spændende, når de skal ud igen før. Mhm. Jeg glæder mig til at begynde med at aftale. Først tilladt at tage mælk fra. Ja, måske helst lige gå 5 minutter. Er det ikke det? Over 5 minutter og 5 sekunder. Nu må jeg godt tage en mælk. Det kan være, det er fordi, jeg har drukket, men jeg synes, at nogle gange det bliver lidt bedre. Men nu kommer det igen. Mm. Ja, ja. Jeg får gang i næsen i hvert fald. Mm. Det er nu ikke det værste med sådan en glas mælk. Jeg ved. Godt. Jeg ved, jeg skulle have begyndt med det. Ja. Lige nu er der rasende med mælk i munden. Ja, så lige, så går der lige 10 sekunder, og så begynder det igen. Mm. Åh ja. Nej. Hvad er det nu? Jeg fandt en stykke derinde. Mm. Du er da sej, mor. Ja, Så der billeder mælk, sådan. det er du. Men jeg synes godt, man kan svede noget. Der er slet ingenting her. Der. Nej, du sveder ikke. Jeg sveder, men det gør jeg nu altid. Så det. Og børn, det her, det skal I bare ikke gøre. Okay. Det er godt. Det må I godt, men så gider jeg ikke at høre hjælp. Trøst jer. Mm. Fordi nu har jeg set, det er dumt. Altså, den smagte godt, men alt det der stikken og branden eller der, det kunne egentlig godt være foruden. Mm. Hvor lang tid mere var showet? Jeg ved ikke. Skal vi stoppe det her? Ja, det synes jeg. Så kommer I sikkert op og giver os en kram. Okay. Nej, vi Kom, venter så, Claus. Kom, Claus. Nej, når er det showet. Kom, Claus. Kom op og giv en kram. Først så er Kom videoen. så, Claus. Er videoen slukket? Nej, Kasper, ikke derovre.